der er mange, der spørger ind til min lægetræning, og hvordan man skal gøre, hvad for muskler man skal køre, og mange reps og sætter. Lige præcis min lægetræning, så tror jeg ikke, det betyder så meget. Der er også folk, der vil sige og snakke om, ja, du skal have din, du skal have din tær samlet, du skal have din hæle samlet. Det betyder ikke noget, fordi du kan kun strække din hæle på en måde. Til gengæld, det der betyder rigtig meget, det er udførelsen. Det er, at du kommer ud i de positioner, som din læge ikke er vant til. Så hvis du ser, den lægger vant til masser af arbejde, men den er kun vant til noget arbejde inden for bestemte altså, position og stilling. Det siger, den er altid flad, kommer aldrig under, og den kommer aldrig helt op. Så det er der, vi gerne vil bruge rigtig, rigtig meget tid. Så jeg siger, kør jer, bare sørg for at fokus på, at du kommer rigtig, rigtig dybt i bunden, sprunget meget, hold den der til kun eller to. Det er det, folk ikke glemmer. Og det er de der yderpositioner, det er ubehageligt, men det er der, du skal bruge meget af din tid. Det er